det er også sjovt at optage. Jeg synes, det er sjovt at konvertere. Halløjsa alle sammen. I dag der sidder vi sammen med min lillebror igen. Eller I endnu en video. vi sidder her og tøller farmen. Nå, det ved jeg ikke, hvad. I kan godt forvente, at på en normal uge kommer der måske 3 videoer ud. Hvis vi er heldige, kan der komme 3 videoer på en uge. Ja, det kommer an på, om vi har tid til det. Jeg er næsten stor mor. Jeg er morder. Jeg nåede at se, hvem du var. Og nu ved jeg nåede lige akkurat at se, hvem du var. Og jeg gik lige bag dig. Men det var da træls. Du ser, hvem jeg er. Du er egentlig den røde pige, er du ikke? Det er finder vi ud af. Jeg tror, jeg var så lidt sød. Han var med for det, så der følge efter, jeg så. Nej. Jeg gik kaldt. Vi må se for mig. Do you mind, bro? Det der. Come on. Er du sheriff, hvor der kommer? Var hun sheriff, eller hvad dræbte dig? Nej, det var ham der. Ja. Alles. Hvor er irriterende, det var. Jeg nåede lige akkurat at stikke til. Du skal være hurtig til at zoome ind. Det zoomer ind for start af. Du zoomer ind, når vi roller. Der. Fake story. Det skal nå derhen, Fake story. Nej, der henter vi det ind med de andre. Kom, tøller, hurtigt. Jeg nåede ind. Fake story. Ja. Det blev fake story. Det lækkede. Jeg lægger altid, når den genererer banen. Jeg var på. Jeg vil op på dig og Mor. Nej, jeg er innocent. Hvem er du? Der er mange folk udenfor, synes jeg. Hvorfor? Jeg har lige fundet en zombie, der bare stod. Du finder mig ikke. Jeg vil bare rundt og kigge. Eller gør jeg rundt med kniven og fucking med at terrorisere folk? Du skal åbne det. Nej, jeg blev fucking skudt! Yeah! Mit fucking næstførste offer var... Jeg var så tæt på at ramme ham, og så... Det var en dårlig rundt. Det var hende, der stod der. Nej, kom til dig. Vi skal over mål igen. Kom nu over til dig. Jamen, jeg spawner altid langt væk, og så begynder jeg at lave det. Alle spawner langt væk. Ja, stop land. Kom, stop land. Vi er factory. Factory. Ja, det var til Marco. Ja, den er meget god. Factory. Det er fordi, jeg blev morder på den. Det er der, man kan gemme sig i 2 lastbiler. Seriøst? Ja. Så de... Jeg vil ønske, så jeg har noget på min ønskeseddel. Penge til Robux. Ja, så skal jeg købe Elite. Jeg skal købe Elite, hvis jeg får penge. Nej, jeg er innocent. Det er også... Innocent smooth. Kom ud for, så gemmer vi os. Men du skal zoome ind til hovedet. Det har vi regler. Ja, jeg er zoome ind. Så der kom ud for, at vi skal ind i slottet. Jeg er alene. Nå, det er dig, det er Delta. Du er Delta. Hvor kender du de her personers navn fra? Det er der. Står der overhovedet på en? Delta. Jo. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Du er... Så står stille. Jeg kan ikke se det. Tryk på mig. Fuck det udenfor. Jeg trykker på dig. Sheriffen er i gang med at klare det. Jeg går ud. Vi skal lidt en dør. Jeg lukker døren. Og jeg kommer også ud. Jeg vil gerne ende morderens liv. Sheriffen er godt i gang, men han vil vel ende morderen. Ja, morderen har superjump. Kom og morder! Nej, seriøst. Jeg har pistolen! Skyd! Nej, han ender mit liv først. Han ender mit liv. Ikke sjovt. Pas på, Delta, pas på. Jeg fik en. Ja,
personen stod også stille. Der var en eller anden på person, der løb ind foran mig lige. Og jeg skulle lige til at skyde, og jeg ville både mig og ham havde været døde, hvis jeg havde skudt. Er du på Hero? Det vil sige, du får 600 ekstra i bonus. Ja, det er Hero, det er når man tager pistolen for den sheriff og dræber. Police station. Police station. Police station. Police station. Nej, police station. Politistation. Politistation. Jeg ved ikke, hvilken det bliver, fordi der var en, der trykker på alle tre. Jeg trykker på alle tre, nå. Hallo. Jeg blev lige til... Det kan være, jeg har 15% chance for at blive morder, og så bliver jeg næsten. Jeg håber, jeg bliver Hero. Ja, så skal vi finde til det, og følge efter ham. Holy shit. Der er en, jeg følger efter mig. Der er Delta. Det er Delta. Der er en, der løber rundt med en bams. Jeg skal lige zoome ind i ordet. Det er Juliette, der løber rundt med en bams. Seriøst, jeg jagter en, som tror, jeg er morder, men det er jeg ikke. Ja, jeg har også bare folk. Var der lige en, der fra? Du døde. Ja, det er hudfarve. Hvem er hudfarve? Det er dig, du er på. Jeg ser til, hvis personen kommer ind. Der var en til, der døde. Derude, kig derud. Jeg tror, morderen kommer dernede. Dernede fra. Jeg har det greatest sted at være. Godt for livet. Det er hende. Hvor? Hun har kigget der. Nej, fuck det. Ja. De kunne ikke se det. Det er sheriffen. Delta er sheriffen. Synes du Delta? Nej, Delta, det er mig. Hvordan? Kan du ikke lade være med at sige deres navn? Jeg kan ikke se deres navn. Det er Marco. Der. Min hoppeknap står stop, fordi jeg trykkede på den her døde. Du så bare rammer. Du skal lige hoppe ind og stemme. Så vent dog. Ikke barn. Så den her, den sjoveste af dem. Office. Den er sjovere end barn. Nej, ikke barn. Tag den her, ikke barn. Nej, den her er ikke barn. Hvor er det til at hoppe højere? Jeg hader min hop. Nej, det sidder stadig fast. Ja, i næste. Jeg er også inde i siden. Men det værste er, at jeg havde 14% chance for at blive. Seriøst, min hopknap sidder fast, og det værste er, jeg bliver... Så ved jeg, hvem du er. Ja, lige meget det med. Der var folk, der skyder. Der er folk, der dør. Ja. Jeg er død til morderen. Det er grønt. Det er lysegrønt. Ja, jeg er død. Jeg sagde, det var lysegrønt. Nej, min hopknap sidder stadig fast. Nej, det er ikke lysegrønt. Det er mørkegrønt. Mørkegrønt pige. Folk tror, jeg er idiot, fordi jeg hopper hele tiden. Altså... Du skal jo lægge skal vi ikke få det her til en kort video, og så lige stoppe en kort video? Hvorfor? Det kunne være sjovt at lave en kort video for dig. Så skal den mindst være 10 minutter. Vi skal 12 minutter. Okay, 12 minutter. Videoen bliver 12 minutter, og så er det La Pista. Husk at ikke at subscribe. Nej, det skal du ikke sige nu. Jeg siger det også til sidst. Ja. Men det skal ikke være de der YouTubere, der beder folk om at gøre det. Nej, det er 30 YouTubere. Det hvis man vil, så må man. Ellers så må man bare lade være. Ja. Og hvis man ikke har en account, så create dog ikke. Nej. Jo, ligesom Alexander Husby siger. Nej, man skal ikke tvinge folk. Nej, det ved jeg godt. Der er 3 personer andre end morderen tilbage. Og morderen kæmper. Jeg er ikke venner, fordi morderen ikke får fat i de andre. Ja, fordi jeg bare kæmper der. Ja, der var en til der døde. Der er kun 2 andre. Hey, jeg kan se min hoved. Der er kun 2 andre tilbage. Ja, det er mig.
Jeg døde på toilettet. Jeg døde ikke. Du ligger gennem gulvet. Det var sådan, jeg siger, det er mørkegrøn, så går du ind. Jeg når ikke at opdage, hvad du siger. Det er mørkegrøn. Det var meget Det er godt. mørkegrøn at gå rundt om mordergrøn. Ja, det var ikke det smarteste. Men husk at skrive, hvis der er andre ting, I godt vil have, at vi skal spille ind i Roblox. Eller om vi skal spille Fortnite, Eller vi skal spille Bloxfruits. Nej, Bloxfruits. Jo, Bloxfruits. Nej, du har tryhardet for meget. Jeg har ikke tryhardet, det er kun level 726 eller sådan noget. Ja, det vil Så jeg sige, bruger hvor højt kun en level, mammut. det vil folk ikke se. Folk vil ikke se folk, der er Det eneste jeg bruger, det er en mammut, hvor man kan komme i level 2500. Jeg kan da hjælpe dig. Vi tager den sidste bane nu, og så siger vi ellers farvel. Ja, så den her bane, det der. Se, jeg blinker med mine øjne. Ja, den er rigtig sød. Nej, den er rigtig badass. Hospital! Jeg skal ind og våge. Din hopknap sidder stadig fast. Jeg tror, du nok trykker okay, det læge. Min hopknap sidder fast. Please, ikke sidde fast. Kom an, sidder stadig fast. Jeg siger det ikke. Jeg er innocent, og har 16% chance. Hvordan er jeg sheriff, og min hopknap sidder fast? Ja, det må være lidt svært at være sheriff. Hvis jeg var innocent, så ville jeg reset character. Jeg hørte en til episoden fra. Ja, det er mig. Ja, men jeg skal finde en, der hopper ind til. Det er hej. Jeg er lige under dig. Jeg vidste, det skulle. Jeg ved det jo. Jeg er lige under dig. Nu kan du ikke. Du skal ikke skyde mig. Det er jo ikke engang meningen, jeg skulle trykke. Ja, du skal holde det for mig, fordi så moren. Det er moren. Jeg skød bare, jeg ved ikke at se, hvem der er. Nej, fuck, det døde. Du er død. Nej, du går mig. Du tager mig. Ikke dø, please, ikke dø. Få min pistol. Jeg døde ikke. Kan du huske, hvor jeg døde? Den der. Du der. Jeg tager den. Jeg reset character. Sådan der. Nu lægger det ikke mere. Det var dig, der døde. Jeg kan reset character. Der, personen. Wow, jeg stod så langt væk fra personen. Så kan jeg stoppe. Vi skal lige se, om morderen vinder, og så siger vi tak for den her. Vi kan godt sige, at morderen vinder, for der er kun én anden tilbage. Ja, men den anden har jo pistolen. Nå. Okay, så vil jeg faktisk gerne se. Ja, jeg spectator bare. Hvis det er intens. Ja, det er mega intens. Jeg vil gerne spectate, hvis du vil på knappen bare. Spectate? Det er den der. Det er ham med pistolen. Ja, det var Den er lidt træls, han damer. Skal jeg bare med svært. Ham med pistolen skal altså ud og finde noget før. Ja, men vi vinder til dig, hvis han bare står stille. Ja, det er Men vi får mere bonus, hvis han nakker den anden. Ja. Nu løber han får hero 600 plus bonus. hvis han dræber. Ja. Så det er bare sådan lidt, hvorfor gør man det ikke? Hvorfor går man ikke bare ud i kamp? Og ham den anden, og morderen er så tæt på, men ved ikke, hvor han er. Ja, han er gået ned under en morderen. Morderen står bare og kaster en vind. Ja. En af de der skakter. Altså et mor, der kaster over alt. Ja, morder kommer rundt og kaster. Ja. Står sheriffen stadigvæk og camper. Videoen blev længere, end vi har aftalt, det var. Han begynder at komme tæt på. Ja, vi skal lige have afslutningen, ikke også? Ja. Der er meget pligt derinde. Ja, men de har fuldt point begge, ellers vil de samle dem op. Der ligger jeg død. Hvor er det? Ja. Okay, ja tak.
Nå, men så vil vi egentlig bare slutte af med at sige like og subscribe. Nej, ikke sige like og subscribe. Nej, Hvis I gider, Hvis så I gør det. så like og subscribe. Ellers, hvorfor bliver sort? Ellers så vil vi bare sige Peace. tak for den her gang. Vi ses i næste video. Peace. Hej hej. Peace.